Dette er resultatet af vores tværfagsuge med overskriften Let, smuk og stærk. Vi fik til opgave at lave en simpel konstruktion, der var så let som muligt, var smuk og kunne klare så højt tryk som muligt. Og vi har en simpel trekant her, lavet af noget firkantprofil 40x40 mm med en vægtykkelse på 3 mm. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream. Som vi kan se, så er den her vores konstruktion allerede trykket. Og den kunne tage 11 tons, hvor den efter 11 tons så begyndte den at bøje herude for i enderne. Men efter den var bøjet hernede, så kunne den tage cirka 18. Og i form til sådan en her trekant, så bliver tonsene fordelt, når trykket kommer herfra. Ude af de her ben, den har. Cirka halvdelen af kiloene, de bliver fordelt ud fra de her ben. Så bliver det sådan cirka 5,5 tons, inden den begynder at bukke hernede. Men det er ikke alle tonsene, som benene kun tager. Det bliver også fordelt ud af og ned i vores ned i pressen. Slowly drifting. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. Vi bruger budekonstruktioner i mange broer, fordi at det understøtter trykket, der sker, når vi har vægt på midten. Det vil sige, at vi har sat nogle stænger, som går ned til midten, så når vi så sætter vægt på vores midt på broen, så trækker den op fra tårnene, de ringe, vi har sat op i toppen, og det vil sige, at det fordeler vægten meget bedre. I can make it easy to love me. Still I reach, find a way. I'm stuck here in between. I'm looking for the right words to say. Skal vi bare have noget fladestål eller hvad? Jamen, det er bare, vi skal have sådan noget der. Nej, du skal have noget tyre end det der. Noget derovre. Bare i på, eller sådan noget. Det var bare nu, så kunne til at lege for meget.
risking it all. Can I make all the moves I'm making tonight without hurting you back? Do your body work? I feel my pulse working overtime. Do your body work? I feel my pulse working overtime. Let's shine these lights. I feel your body doing overtime. Let's shine these lights. I feel my pulse doing overtime. Siden her to Den første vi lavede, prototype 1. Den anden vi har lavet, prototype 2. Og vi har valgt at lave dem, man kan sige, nogenlunde ens. Man kan sige, starte med den her. Fandt de svage punkter i enden. Det har vi forstærket. Tager du ikke lige ved den anden ende med dine bukser? Så forstærket det. Og så har vi valgt at lade samlingen herop fortsætte hele vejen ned, for måske at kunne hjælpe til at tage lidt af trykket. Det resulterede i, at vi nåede op med prototype 2 til at kunne klare 21 tons tryk. Mod 11 tons på den her, prototype 1. Tak for i aften. Det er trækstænger. De hiver. Fordi man trykker hernede. Trykker den, så hiver de der bøjler der, som er i spænd, kan man sige. Fordi de buer. Så er tanken, at de skal overføre trykket fra den her bane hernede til de der buer der. Og fordele det